Vi skal have alt det her. Du er alle sammen væk. Har det væk? Alt det her skal vi have væk. Au, au. Hvor er det blevet. Og jeg tager den her. Wow, du kunne godt. Morfar, ja. Skal I kaste med den her pind? Ja, okay. Morfar, vi gør det helt derovre. Ja. Se. Nej, morfar, vi gør det begge to. Ja, okay. Og den der henter vi først må kaste med den. Morfar, han. Snyd. Nej, morfar, du skal lægge den til.